jeg spørger dig bare, skulle det så også være, fordi nu er det noget, hvor det er til fordel for kvinder, skulle det så også være lige? Jeg synes, på alle punkter skulle det være lige, ja. Jeg ved ikke, jeg er også bare sorry, men ud fra det, han lyder så svært at høre på, altså. Hej, skat. Hej, Mutti. Nå. Hvad det Hej. Hedder, vi har lige... Hvordan går det? Ja. Vi har lige besluttet os for at blive her, hvad det hedder, en dag mere. Okay. Men jeg tror, jeg har lidt svært ved sådan at åbne op og være mig selv 100%. Ja. Det kender vi jo godt. Hej. Hej, ven. Hvad så? Jeg synes, vi tog sådan lidt tid at komme ind på. Hun er meget sådan nede på jorden, sådan meget stille og rolig. Og måske sådan noget, som jeg ikke lige er vant til. Prøv at fortæl mig lidt om, hvad det er, der er svært. Han er meget sådan CBS-typen. Og det tror jeg har sådan lidt sådan trauma fra den type, giver det mening? Ja, og lige præcis derfor, så skal du prøve at kigge lidt på ham som person. Så ja. Prøv at kigge lidt væk fra det her CBS, og så prøv at kigge på, hvem er han som menneske? Mm. Altså hun sagde sådan, at hun regnede, at der kom en eller anden hipster ind til hende, ikke? Ja. Og var sådan, det er sgu overhovedet ikke mig. Nej. Men så tog vi ud i deres bag bagefter, og det var faktisk virkelig hyggeligt. Du har også brug for en, der måske er lidt nede på jorden. Ja, men det, altså, det kan du også godt rette i. Jeg kan godt lide ham som menneske, men jeg bliver bare sådan lidt... Ja. Sådan lidt hvad? Men det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg får sådan lidt flashbacks til andre ting, hvor jeg sådan ikke havde det særlig fedt. Og jeg er lidt bange for, at selvom han er sød lige nu, så vil det sådan ændre sig. Ja. Men jeg tænker egentlig lige hoppe ind indtil det igen. Det lyder som en rigtig god idé. Det her, det er lige præcis det, der skal til, for at han også begynder at finde ud af, hvem du er. Fordi det er jo det her, der gør, at du holder på dig selv. Ja. Og hvis du kan give ham plads til at opdage den sårbarhed, så begynder han også at få en fornemmelse af dig, og så garanterer du for, så lukker han altså også mere op. Ja. Ja. Nå, skat. Jeg elsker dig. Hej, skatter. Jeg elsker også dig. Hej, skat. Hej, hej. Hvad har du købt, som du ikke havde brug for? Oh my god! Jeg sad og tænkte, at jeg var sådan på tøj. Mm. Sådan noget tøj, man har købt. Jeg købte så meget tøj, man ikke har brug for. Ja, og så sådan, at det var meget på tilbud og sådan noget. Mm. Og så hænger det bare derhjemme. Har du et eller andet, du lige tænker, mens jeg lige tænker om det? Nej, jeg købte, som jeg ikke havde brug for. Jeg er faktisk ret god til ikke at sådan købe så mange random ting, som jeg ikke har brug for. Mine bekymringer er størst, når... bare sådan, jeg tror, som du også siger, jeg er måske ikke den sådan hurtigste til at åbne op, og det er nok, fordi jeg er sådan lidt bange for at sådan blive såret. Ja. Så sådan, jeg er god til at åbne op til sådan en vis punkt. Altså, har du oplevet det meget tidligere, at du sådan er blevet såret af folk ind, eller hvad? Ja, og sådan, jeg føler også, jeg tror, jeg er bange for også, at folk er sådan søde i starten, og så ændrer de sig. Okay. Og specielt med sådan... Altså sådan kærlighedsrelationer og sådan. Altså hvis man er datet på gangen, eller? Ja, sådan datet, og så de var sådan, jeg synes bare, du er så sød, og sådan, jeg kan virkelig godt lide dig, jeg kunne virkelig se os sammen, og du ved, sådan virkelig været sådan... Og så sådan 2 dage efter, gået og kysset med en eller anden foran mit ansigt. Ja, okay. Så derfor tror jeg kan have lidt svært ved sådan at åbne op, fordi det har jeg oplevet et par gange, hvor sådan, der virkelig er nogen, der har sådan manipuleret med mig, sådan, og jeg føler det sådan med vilje. Ja. Jeg ved ikke, om jeg har oplevet det sådan på samme måde. Jeg tror mere sådan, hvis der er et eller andet, så er sådan, så er jeg ja, videre. Selvfølgelig, hvis jeg er sådan en kæreste, hvis jeg er en eksklusiver. Yeah. Så er jeg inde i det. Det har jeg så ikke oplevet, det her. Nu er det helt rigtige tidspunkt til at... Kom et eller andet. Lige nu. Det ved jeg ikke. Hvad er det godt tidspunkt til? Jeg snakker lidt om at sådan, kunne sidde vinterbad. Er du stadig klar på det? Ja. Det er klar på. Lad os prøve det. Det er dejligt frist. regrets. Jeg fortryder virkelig meget, jeg har sagt ja til. Så er det et halvt nu. Jeg fortryder virkelig meget nu. Okay, du er diktator i Danmark. Du kan lave en lov. Lige løn. Tror jeg. Det synes du ikke, der er. Nej. Mm. Det tror jeg ville være min lov. Ja. Ja. Har du oplevet, at du ikke lige samme løn som nogle af dine mandlige kollegaer? Nej, jeg har ikke oplevet det. Men jeg er i hvert fald bare, altså sådan, jeg går ind for ligestilling.
Det gør jeg fandme også. Så jeg vil gerne have, at der er ligestilling på alle punkter. Ja. Okay. Hvad så militæret? Skal alle kvinder ind i militæret, ligesom mænd skal? Hvad synes du, der gad det? Jeg synes bare ikke, der er nogen, der skal tvinges ind i militæret. Jeg spørger dig bare, skulle det så også være, fordi nu er det noget, hvor det er til fordel for kvinder. Skulle det så også være lige? Jeg synes, på alle punkter skulle det være lige, ja. Der kan også meget. For eksempel i Livgarden, så er der nogle ting, hvor de har så store krav til kvinder. For eksempel er der højdeforskel. Mm. Vil du så have, at du har samme høje krav, at kvinder skulle have samme højde og nej, samme for der er jo biologiske forskelle. Tror du, at din ligestilling den er væk der? Du sidder ikke lige nu og diskuterer med mig omkring, det ligestilling skal være en ting eller ej. På baggrund af militæret, på baggrund af nogle højdeforskelle. Kan vi ikke diskutere militæret, for jeg ved ikke nok om militæret. Jeg spørger dig bare. Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, at alle steder skulle der være mere ligestilling, sådan, så alle folk har en fair chance. Det synes jeg 100%. Altså, jeg er 100% enig, så det er jo fordi, vi skal til at... Nå, det er som om lige nu, at du sådan der prøver at sige sådan der, går du virkelig for ligestilling, fordi... Nej. Stop det der. Det synes jeg er rigtig provokerende. Ja, nu ord i munden på mig, fordi jeg overhovedet ikke sagt. Jeg spørger ind til det. Ja, men og siger også selv, jeg går ind. Du gør det provokerende meget. Nå, jeg synes, det er lige så stille og roligt. Og stille spørgsmål. Jeg stiller bare spørgsmål, du måske har stillet ind til før. Men det er sådan, som om du regner med, at jeg har et svar, og sådan, jeg ved bare ikke nok om mit svar. Det kan jeg ikke, jeg bare ind til. Jeg kan da godt prøve at sætte mig ind i det, hvis der er, du godt vil have et svar fra mig. Jeg synes stadig bare, der er uligheder. Så for ligestilling. Efter diskussionen i Spanien har Adam og Signe brug for opbakning hjemmefra. Hej. Hej, Nana, jeg har lige brug for at lige snakke lidt. Hallo. Hallo. Jeg var lidt ked af det. Hvorfor? Fordi at vi sad ude i jacuzzien og snakkede. Så kom vi ind på en lille diskussion. Ja. Det gør. Og så blev han bare sådan, nu synes du, der er lige løn? Og så var jeg sådan, nej, ikke på alle punkter. Og så var han sådan, nå, har du da nogensinde ikke fået den samme løn som en mand? Det er egentlig, fordi jeg stillede hende lidt spørgsmål og spurgte lidt ind til det. Fordi jeg så bare, hun var vant til, at der ikke er nogen, der spørger ind til hende, og så bare, hun var for sin vilje og sin ret. Og spurgte ind til, nå, okay, at du ved, at alt skulle være en, så spurgte jeg for eksempel, hvad så med militæret? Og jeg var sådan, jeg synes bare, der skal være ligestilling blandt mænd og kvinder, og også blandt forskellige etniciteter. Altså sådan, that's all I want. Hvordan kan han være imod det? Det forstår jeg ikke. Så sådan, det synes jeg jo også, men altså, jeg synes bare, at vi har forskellige syn på det, og ja. Jeg tror, hun tog det meget som om, at jeg bare sådan, jeg i hvert fald ikke gik ind for ligestilling, og det havde jeg det virkelig ikke særlig rart med, og jeg synes, hun blev ret aggressiv. Nå, men jeg stiller dig jo bare nogle spørgsmål, som du måske ikke har fået stillet før. Det er jo bare, fordi det er spændende. Det var da træls. Ja. Hvad så nu? Jeg ved ikke, jeg er også bare bange. Sorry, men ud fra det, lyder så svært at høre på, altså. Jeg er også bare bange for det, fordi jeg føler, altså sådan... Jeg kan jo ikke sidde derude i jacuzzien, og lige pludselig har alle mulige facts klar. Nej, men det er også sådan, når du åbner op, så skal du ikke sidde for mål sådan på den måde, og skal udspørges og argumentere og kunne... Nej. Altså sådan, det er bare ikke okay at blive spurgt om. Altså... Men... Det er i hvert fald ikke et godt match, synes jeg ikke. Nej. Og det er jo også, hvad der kan ske. Det er super ærgerligt, men... Du prøvede dit bedste, det har hun sikkert også gjort. Ja. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.